Hey friends, hey! Længe siden, I know. I had some things, okay? Basically... Ej, det var da irriterende. Det kan man ikke. I'm sorry for this, men det kan jeg ikke lige gøre noget ved. Så er jeg gået for Jonas. Jeg er flyttet med mine forældre i en ny lejlighed. Det hele det kører. Så nogenlunde, vi er næsten lige flyttet ind. Og jeg har været i Spanien alene. Min fætter bor dernede, så det var ikke sådan helt alene. Men jeg rejste selv derned, og jeg rejste selv hjem, så det var en ret vild oplevelse. Og jeg skal afsted igen til september. Jeg så lige nogle af mine gamle vlogs, og så fik jeg bare lige her meget lyst til at vlogge. Så det er det, jeg gør nu. Der kører fucking hele tiden biler ude på den her vej. Og det er sådan lidt irriterende, men også sådan på en eller anden måde lidt hyggeligt. Men nu filmer jeg, fordi at, det er lige nu, jeg har lyst. Jeg tænker ikke, at der kommer vlogs sådan 2-3 gange om ugen. Jeg tænker bare, at det kommer op en gang om ugen, hvis det fortsætter selvfølgelig. Det kan også være, at min lyst forsvinder i morgen allerede. Det ved jeg ikke. Men hvis det her bliver uploadet, så er det jo pisse nice. Så velkommen tilbage. Og hvis ikke, så ved jeg ikke, hvorfor jeg sidder her og snakker. Men jeg har været ude at spise sammen med min fam i dag. Det har været super hyggeligt. Og nu er klokken... Jeg har ikke ur på, fordi jeg er lige blevet tatoveret. Så det er lidt noget pis. Og jeg ved ikke, hvor min telefon er. Der. Klokken er lige nu 21:21. Det kan I overhovedet ikke se. Kan I måske fornemme det? Maybe. Måske kunne fornemme det. Det ved jeg ikke. Men klokken er lige nu 21:02. Og det er lørdag. Jeg tænker, at den her video først kommer ud på fredag i næste uge, hvis den kommer ud. Det er bare sådan lidt halvakavet, ikke? Fordi der er ikke nogen på mit arbejde, der ligesom ved, at jeg filmer, eller hvad man skal sige. Jeg kan se, at mit kamera også er ved at dø for strøm. Jeg ved ikke engang, om jeg overhovedet kommer til at se noget af det her med, fordi hvad fuck, jeg har jo snakket lort. Men maybe not. Let's find out. Godt til, at jeg lige nu ligger i min seng i min nye lejlighed, jeg selv har købt og er i gang med at renovere. Det er crazy, og jeg har fået en ny kæreste, og der er sket meget siden sidst, fordi der var vi lige flyttet ind i mine forældres nye lejlighed, og de har boet der i snart lidt over et halvt år. Snart et år. Jeg har købt min egen lejlighed. Det er fucking nice. Jeg elsker det. Vi skal have en kattekilling. What is life? Elsker det her. Så jeg håber, I vil følge med. Jeg tror lidt, jeg fik kolde fødder sidst, men nu er min nye kæreste, hoppet med på ideen. Så det bliver spændende at se, hvad der kommer til at ske. Det rimede, det var ikke meningen. Følg med. Hej vennerne. Velkommen til en ny dag. I dag der skal vi gøre rent ude på vores badeværelse. Vi er ved at få lavet et nyt køkken. Det har jeg ikke fortalt, jeg tror bare, jeg sagde i går, at vi var ved at renovere min lejlighed. Og i den forbindelse har vi savet, og det har været et helvede. Men i hvert fald, så skal vi gøre rent i dag. Og med vi, så mener jeg min mor og jeg. Fordi Lukas, han er i Copenhagen. Han skal nemlig til køreteam, for han skal til køreprøve i morgen. Så han overnatter hos sin mormor. Men ja, følg med. Det ligner lort, men jeg håber, I har lyst til at følge med alligevel. Så pt. Så er det her status, og vi er gået i gang ud i gangen nu. Og det er noget af en omgang. Det er både fra da jeg flyttede ind, og jeg har boet her i et halvt år nu. Og det er både gamle manualer fra det gamle køkken, og jeg står ved det nye køkken. Så det er et stort projekt, vi har begivet os ud i, men jeg glæder mig utrolig meget til, at det bare er færdigt, og at der bare er pænt og rent og ryddeligt i mit hjem. Den filmer stadig. Hej. Hej. Hvorfor filmer du også? Hvorfor ikke? Det ved jeg ikke. Jeg tænkte bare, at vloggen også lige skulle have lov til at se, hvad du laver, når du er her. Ja, du har faktisk filmet dig selv, eller hvad? Ja. Ikke så meget, men nok til, at jeg tænkte, at det kunne jeg måske lige redigere, mens jeg alligevel bare sad og laver ingenting. Okay. Hold da op, så har du rent faktisk lavet noget. Ja. Okay. Men det er sådan 2 uger siden måske, jeg er virkelig dårlig til at filme faktisk.
Der er 20 dage til vi får vores kattekilling, så jeg må hellere se at komme i gang, sådan så I er vant til at jeg uploader, når vi får vores lille kattekilling. Jeg har lige fået den idé, at vi skulle rykke rundt på vores stue, så det har min mor og jeg gang i, imens at min far og Lukas sætter lys op ude i køkkenet. Status er, at vi prøvede at rykke rundt på min stue. Det var, eller på vores stue. Det var røv. Så vi har rykket det helt tilbage igen. Og nu har Lukas og jeg været ude at handle ind til ugen. Plus hans fødselsdag, så der kommer lige et haul her. This is my boyfriend. Hello. Ja. Skal den ikke længere derovre? Så hiv den længere derovre. Skal den ikke det? Jeg er ikke fan af stativ, så det er jeg altså ikke. Tryk på den røde. Ja, det gjorde jeg så. Er det bedre sådan her? Det ved jeg. Okay, jeg gør det, fordi det her det tager for lang tid. Så det her det er min kæreste. Han hedder Lukas. Han er 27. Han bliver 28 lige om lidt, så det er derfor. Men nu kommer vores indkøbshold, fordi det havde jeg lyst til at lave, fordi nu har vi lige handlet ind til hele ugen. Og til Lukas' fødselsdag, fordi vi holder fødselsdag på næste søndag. Det er søndag i dag. Jamen, skal jeg bare lægge ud med at fiske noget op til os? Du hiver bare noget op af posen, og så siger vi, hvad det har kostet måske. Det gør vi nok ikke. Nej. Et stykke krydsli, noget morgenmøsli til mig. Så har vi kakao til fødselsdag. Yes. Vi bliver... Hvor mange bliver vi? Vi bliver 4 fra dig af, og vi bliver 3 fra mig af. Plus også 2. 4 plus 3, det giver 7, det giver 9. Det er 9 mennesker. Yes, 9 mennesker bliver vi. Så har vi noget strygslev på steg. Pasta til noget mad, vi skal lave i løbet af ugen. Så er der 2 marmelader mellemlavet. Så er der noget gær. Vi har købt gær, fordi jeg vil gerne bage boller. Og jeg skal huske at kigge i linsen og ikke i flipskærmen. Det er virkelig dårligt til, det beklager jeg. Fløde, så har vi købt Philadelphia. Der har vi købt, jeg ved ikke hvad jeg skal bruge det til nu, men jeg tænkte bare, at det var på tilbud, og det er nice at have sådan til madlavning og sådan Så er der noget remo. Meget stort haul. Og vi er væk. Så har vi købt lavkagebunden. Igen, Lukas holder fødselsdag. Vi skal bruge det til at lave lavkage. Et stykke agurk. En dårlig variation af iceberg. Noget mere mælk. Det er løgn. Der er ikke mere mælk. Mere mælk. Nogle burgerboller til tidligere nævnte kyllingebøffer. Caccioler. Lukas spiser ikke kartofler, men dem her dem kan han godt få ned. Og dem skal vi have til noget af det, der kommer senere. Darbechips, original, havsalt. Igen, min mor kan ikke tåle så meget, så havsalt var det vi kørte med. Dem har jeg valgt at købe, fordi at jeg kan godt lide ost. Og det er med ost og løg. Toast, og det har jeg købt, fordi jeg kan godt lide toast. Og jeg vil gerne lave toast. Dem her spiser vi rigtig meget, når vi går og arbejder. Fordi vi er jo i gang med at fikse både vores køkken og alt muligt pis og lort, og det er røv. Og så hjælper det bare lidt nogle gange at have nogle snacks, og så tænkte jeg, at det her det er nogle meget gode snacks, fordi det er bare med salt, og det er pretzels, så... Apropos det kunne være, at vi på et tidspunkt lige skulle give dem sådan en midlertidig rundtur af, hvordan tingene ser ud, så de kan se sådan følge med i udviklingen. Ja. Det kunne være meget nice. Ketchup. Vi havde ikke mere. Jeg brugte det sidste i går til vores kødsovs. 500 grams kyllingetær. Barbecue marineret nakkekoteletter, og det var så det kartofler, det skulle bruges til. Det håber jeg smager godt. Kyllingelår med Texas marinade. Kyllingelår, nice, lækkert. Spiser vi af begge to. Og så er det pludselig de der sweet potato fries og... Så har jeg prøvet at købe den her. Jeg spiser ikke mayonnaise heller faktisk. Men jeg kan rigtig godt lide den mayonnaise, som de bruger på Burger King. Så jeg håber, at den her smager den, fordi så vil jeg gerne have en lille kyllingebøger. Slik, masser af det. Lukas holder fødselsdag. Og noget af det er også noget, vi gerne vil prøve at smage. Vi har ikke smagt før. Men det viser at det skal nok gå til Lukas' fødselsdag. Hvordan var det at være med i vloggen? Det ved jeg sgu ikke. Det var fint, tror jeg. Så lad os se på vores kæmpe store horse, vi har fået lavet herovre. Hvis folk er nysgerrige, så har vi handlet ind for 1056 kroner. Ja, så det var jo en dyr omgang, men det er også handlet ind til en uge plus fødselsdag, så det er okay. Jeg synes det er okay. Ja. Der er meget. Der er rigtig meget. Og der er ting, vi normalt ikke plejer at købe, og sådan, vi har også købt lidt dyre ting, vi plejer bare fordi vi stadig er i gang med at eksperimentere med køkkenet og sådan noget, så vi vil gerne lige bruge vores køkken lidt ekstra. Du er klar. Ja. Vloggen, vi er tilbage. Vi har lige spist aftensmad, og vi fik bare toast. Og nu skal vi bare slappe af, og forhåbentlig så skal vi se noget Anna Pihl.
Og se. Jeg synes, vi skal se Anna Pihl, så det skal vi højst sandsynligt, fordi jeg får altid ret. Så. Det næste, der kommer til at ske, det er, at jeg redigerer vloggen op til det her punkt, og Lukas han går ind og chiller på sin computer. Og så tror jeg egentlig bare, at vi går i seng. Så det var egentlig det for den her vlog. Skal du lige være med til at sige farvel? Det gør jeg da godt. Halløj, og farvel. Tak for nu. Det var egentlig alt for den her vlog. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne, så må I meget gerne smide et like. Og hvis I har lyst til at se mere på os, så må I meget gerne subscribe. Og ellers så ses vi bare i næste vlog.